in, door close. Ja, og det er forstået. I følger bare med. From the entrance. I see something's going in. Can you follow them all? Yes, the tugboat is on the way to the harbor and langs kaj 12, så jeg kan se, hvor vi skal hen. Ja, vi går ind langs med kaj 12. Fortøjer er på siden af planken.
på Samos, der er en bedst, at det er god.